for Irming. I fører med 6 ved pausen, men det bliver kun plus 4, I vinder med Viborg. Hvad var det for en oplevelse i dag? Jamen, det var egentlig meget, som vi forventede. De går til den i dag, og det er et offensivt 3-3 forsvar. Det har de dækket i lang tid, og egentlig også rimelig gode til det. Men jeg synes, vi kontrollerer kampen hele vejen igennem, og egentlig aldrig sådan rigtig presset. Der er selvfølgelig en periode, vi har svært ved at score, men jeg synes, vi kontrollerer kampen. Der er mange, der måske havde forventet, at I ville kunne slå Viborg større i forhold til de profiler, I har, hvis man sammenligner med deres holdkort. Hvad siger du til det? Ja, vi er i en periode nu, hvor vi spiller mange kampe, og vi skal fordele ressourcerne, og vi er lidt uheldigt ramt på skadeslisten, kan man sige, så vi skal sådan fordele ressourcerne lidt, og så bliver det nogle gange sådan nogle kampe her, og det er vi fint tilfreds med. Det er 2 point, og så tilbage til Kolding. Så er der også et slutspil, der venter inden alt for længe. Hvordan ser det ud med jer i forhold til de andre hold? Hvordan bliver det styrkeforholdet lige nu? Det er svært at sige. Lige første gang, man koncentrerer sig om at få den første plads i grundspillet, som er rigtig, rigtig vigtigt at få. Og så må vi ligesom se, når vi står i maj måned, hvornår det begynder, og så må vi se, hvordan ledsformen er, og hvordan skadesituationen ser ud, for det betyder rigtig meget. Det er kun for vores hold, men også for de andre, men jeg synes, at vi ligger godt til. Vi ligger nummer 1, ikke? Og det forpligter et eller andet sted, også når vi kommer til slutspil. Så vi kommer med selvtillid, og vi vil vinde det her. Tak skal du have.